Are you crazy? Are you out of your mind? Godt med 200, hvis det hjælper. Åh, det er den kanadiske. I've got Pikachu and Yoda in my block. Okay, we're in the wrong place. Vi har fundet ud af det nu. Det var Christian, der... Jeg troede, det var her. Det var mig, for jeg følger bare efter. I thought it was here, mate. I didn't. Så vi skal... Nej, det fucked up. Yeah, but it's not my fault this time. To what here is not. We have a Gloucester. Yeah, Westminster. Yeah, vi er i Gloucester. Som ligger 5 fra, det ved jeg. Vi lå 5 fra. Et eller andet mærkeligt sted. Ja, Gloucester, ja. Så jeg, vi skifter over til grøn og kører derovre. Kan vi ikke gå? Ja. Det er fint. Se River Thames. Hvorfor kunne der ikke være en eller anden skifel her, hvor der står, you are here, eller sådan noget? Fucking dumt. Hey, fuck you, man! Det kaldes budgetarbejde.